Du vil gerne udenfor? Oh, jamen, Rapunzel. Du er som et frø i tårnets tinde. Blot en lille spirre, kun et skud. Ved du ikke, hvorfor vi bor herinde? Det ved jeg godt, men... Præcis, fordi du er glad og tryg her. Jeg har altid vidst, det ville komme. Vidst, at du en dag vil flyve ned. Snart, men ikke nu. Jamen, tro mig, du må vil besked. Mor her ved bedst. Verden er utrolig, skræmmende, brutal og hård. Mor her ved bedst. Mor er så urolig. Du skulle se, hvor galt det går. Farlige fyre, giftige planter, kviksand, menneskeæder, krig og pest. Nej, jo, men... krybende dyr, mænd med skarpe tænder. Stop ikke mere, det er så skrækkeligt. Mor er lige her. Mor, hun vil beskytte dig. Hold nu på den rette hast. Stop dit drama, bliv hos mamma. Mor ved bedst. Mor, jeg ved bedst, det du vil er tosset. Verden er farlig og slet. Du er dårlig klædt, hjælpeløs klodset. Jeg ved, at du bliver ædt. Ikke noget geni, øjnene er toppe. Du beskitter lidt, ja, væg. Og jeg må sige, lidt for meget flomme. Husk, at det er kærligt men, for mor forstår dig godt. Mor vil bare hjælpe dig. Bliv her, hvor du har det bedst. Rapunzel? Ja? Spørg aldrig om lov til at forlade det her tårn igen. Nej, mor. Jeg elsker dig meget højt, kære. Jeg elsker dig højere. Jeg elsker dig højst. Glem det ikke. Lad det ligge. Mor her.